Hej, jeg har lige været oppe ved M Hudpleje, og jeg har aldrig prøvet at få nåle i mine ører før. Og jeg har heller aldrig prøvet kobling før. Jeg har kun set, hvordan folk de så ud efter. Og det kan faktisk godt se en lille smule voldsomt ud. Men det er jo faktisk ikke mindre end fantastisk. Jeg vil lige sætte lidt billeder ind, og så kan jeg lige fortælle lidt mere om, hvad jeg døjer med af ting og sager, som forhåbentlig bliver lidt bedre nu, efter jeg har været den her tur igennem. Så er jeg på vej hjem, og jeg tænkte, jeg kan da godt lide multitask, og så lige fortsætte lidt, fordi jeg havde jo lovet at fortælle om, hvad det var, at Maika, hun skulle hjælpe mig med. Min ryg, den laver bøvl, og jeg har dårlig bækken, som tit er meget øm. Generelt så bare ryggen. Vi kan alle sammen have nogle ømme muskler på ryggen, eller have gået og løftet for tunge ting. Så det var noget, hun skulle hjælpe mig med. Og så har jeg nogle spændinger ude på mine hofter også, som jeg godt kunne få lidt hjælp til. Så har jeg også noget med mine tarme. Så noget som fordøjelsen. Det er faktisk enormt vigtigt, at det fungerer. Og spændinger i hovedet. Og spændinger i nakken. Og der er næsten ikke de ting, som man ikke kan få hjælp til. Det er enten kobling eller akupunktur. Så tænker jeg lige, at vi skal lige se et par billeder om, hvordan det ser ud. Og det kan jo godt være, at I synes, at jeg ligner et pindsvin med alle de der pinde i ørerne, men det er faktisk ikke særlig, altså det gør ikke særlig ondt. Der var nogle steder, hvor der sådan lige var et lille prik, og man tænkte, det kunne godt mærkes. Og så var der også steder, hvor det er ganske fint, og ikke noget synderlig smerte ved det. Hvis I kigger på nogle af billederne af kobling, hvor de sidder på, så kan man se, at huden den bliver strukket op i koppen. Og det gør jo faktisk også det, at man får ligesom afspændt nogle af musklerne. Og jeg synes, at det var ligesom en form for massage, hvis man kan forklare det. For man kunne mærke, at der ligesom blev strukket i noget af den. Og igen der, vil jeg så sige, så kan man tænke, gør det enormt ondt at få dem der på? Nej, jeg synes faktisk ikke, det gør væsentligt ondt. Det kan nappe en lille smule der, hvor man synes, at der måske er, at der er fået fat i noget af det, der i forvejen er et ømt sted. Men ellers så synes jeg, det gik rigtig fint. Hvis vi så kigger på nogle af de billeder, hvor kopperne er blevet taget af, så kan man se, at der ligesom er kommet sådan nogle runde mærker. Og der har jeg så lært nu, at det er fordi, at der også sidder en masse affaldsstoffer. Og det hele det hober sig jo op. Hvis vi alle sammen kunne gå til svømning og dyrke motion og få bevæget alle vores muskler i hele kroppen, så var vi også meget bedre til at komme af med de affaldsstoffer, vi har. For os, der måske er lidt sværere ved at bevæge hver eneste muskel i hele kroppen, der vil jeg altså sige, det er godt gen ud og lige prøve sådan en tur med kobling. Og jeg glæder mig selvfølgelig også til at se, hvordan at det kommer til at se ud på min ryg i morgen. Men allermest så glæder jeg mig til at vågne op i morgen og så se, hvad det har gjort af forskel. Hvor er det blevet bare så meget bedre. Det glæder jeg mig vildt meget til. Så er det blevet en søndag, og jeg har lovet at lave en update på, hvordan mærkerne på min ryg de ser ud. Og jeg har taget nogle billeder i går, og dem kan jeg lige vise her. Og jeg synes faktisk, at det er ikke noget synderligt, og der har ikke været nogen smerter, der hvor jeg har mærker. Og faktisk vil jeg sige, at min ryg den er mere afslappet, og min krop er lidt rarere at være i, efter jeg har fået den behandling. Og nu er jeg faktisk på vej ind og træne på sådan en højhellig søndag. Jeg har jo fået nåle i ørerne også, og det er også noget, jeg ikke har prøvet før.
Så jeg går sådan lidt og mærker, hvad er forskellen, og hvordan er den her weekend gået, siden jeg har fået de behandlinger i fredags. Og indtil videre, der er det bare super duper. Så er det tirsdag, og jeg er nået ind til klinikken igen. I dag tænker jeg, at jeg skal op og snakke med Maja om det med nakken, og om måske kan hjælpe med de spændinger, jeg har oppe i hovedet. Det er gået rigtig fint de sidste par dage og op i weekenden. Den er også gået godt, men jeg kan også mærke, at min krop den knærer og brager, så den har brug for lidt mere omsorg. Lad os se, hvordan det kommer til at gå i dag.